og velkommen til denne her video. I dag er jeg lidt lonely. Jeg skal lave den der challenge, hvor man stiller nogle spørgsmål. Men det er heldigt, at jeg har en gæst med, og hun kommer her. Hej. Du sidder altid sådan helt... Vi går bare i gang. Det første er, at jeg starter med at sige... Skal vi ikke lige forklare reglerne? Jeg gør det. Må jeg forklare reglerne? Ja. Man stiller hinanden 5 spørgsmål. Han starter så med at stille mig et spørgsmål. Vi så har skrevet noget på nogle papir. Og når vi så den, der svarer flest forkerte, kommer så... Vi sidder i min træningscenter, hvis I kan høre sådan lidt støj og sådan noget. Men den person skal så... Ja, ind ved den der vask og have hovedet indenunder i hvor lang tid, der vi ikke engang overfor. Skal vi bare sige 10 sekunder? Ja, 10 sekunder. Man kan ikke se. Sådan. Så du stiller bare et spørgsmål, du må godt snakke lidt højere, fordi snak lidt højere. Ja. Hvad er min livret? Hvad er din livret? Det er bare det, jeg har skrevet ned her. Okay, det er stegt flæsk. Det står der. Det er rigtigt. Yes. Vi streger Jeg skal nok. Jeg streger spørgsmål. Jamen, ja. Så har jeg en rigtig. Jeg tænker på det her. 1, 2, 3, 4. Man kan bare se en hurtigt. Sådan. Mit første spørgsmål, det kommer her. Ja. Hvor mange måneder har jeg gået til dans? Og du skal sådan både sige år og måneder. Ja, okay. Nej, det kan jeg ikke. Vent lidt. Du er i gang med dit liv. Ja, du skal også sige måneder. Men er det rigtigt? Ja. Du er i gang med dit 9 år, kan man sige det? Ja. Så du har gået 8 år og 5 måneder, cirka. Fordi du er i gang med dit 9 år, er du ikke? Okay, vent lige lidt. Undskyld. Fordi du skal til at gå dit 9 år. Hvad er dit endelige svar? 8 år og 5 måneder. Hans endelige svar? Sig den lidt højere. 8 år og 5 måneder. Og det rigtige svar er 9 år og 3 måneder. Var du ikke i gang? Du skulle i gang? Nej. Du er i gang med dit 9 år? Nej, det er jeg ikke. Du er da i gang med Jeg er dit lige 9 blevet år. færdig med mit 9 år. Er du ikke i gang med det? Nej, det er jeg lige blevet Så er færdig du med. ved at være i gang. Jeg er i gang med mit 10 år. Du sagde til mig, at du skulle i gang med dit 9 år for lidt tid siden. Så nej. Eller du er ved at være i gang med det. Så du har en forkert. Nå. Så hvor stammer mine sokker fra? Altså, Dem du har på lige nu? ja. Rema 1000. Nej. I don't know. De stammer fra, hvad det hedder, Lynet med en kvinde. Det kan man så sige. Wow. Fordi at det er den der helikopter-ting for lynet. Okay. Hvor mange år har mig og Torben været bedste veninder? Og det er kun år, det er ikke sådan noget. Hun kom i jeres klasse i første, der skal vi lige svare, om det er rigtigt. Hun kom i 0. I 0. Okay. Så har jeg været veninder lige siden 0. Og vi er i gang med sommerferie. Bedste veninder. Ja, Det er kun år. Det er 5 år. Det er forkert. Nej, for jeg har lige haft jeres 4 år. Så det er 4 år. 4,5. Du skal kun sige et år. 4 år. Det er rigtigt. Den her trøje på lige nu, hvor er den fra? Altså butik, Ja, du må ikke kigge på derovre. den er købt inde i... Tøjeksperten, jeg ved det ikke. Nej, den er købt i Sam's. Sam's, okay. Same. Okay, vent lige, jeg streger lige det her ud. Ja, hvor er mine shorts købt? Dine shorts, de er købt i Sportsmaster. Rigtigt. Hvorfor har du lige stillet mig et spørgsmål igen? Det havde jeg bare lyst til, og jeg stiller dig også bare det sidste. Nej, det gør du ikke. Hvor mange armbøjninger tager vi til hiphop, altså dans, når vi danser hiphop? 50, er det ikke? Nej, Var det så 100? det er forkert. Det er 20. Nå, Vi tager 40, nej 50 af de der. må jeg jo godt. Og så giver jeg dig lige et til. Hvor mange? Nå, det var forkert. Ja. Nu skal vi snakke lidt højere. Hvor mange år har jeg danset turneringsdans?
instans. Det startede du med, var det der var, startede du ikke, da du var 8 år? Du skal svare, om det er rigtigt. Nej, det skal jeg ikke. Okay, 4 år. De kan lige svare 4 år. Ja. Det er forkert. Det er 3 år. Du startede sgu da, da du var 8, gjorde du? Nej. Så var jeg 9. Ja. Så er jeg. Sidste spørgsmål. Lige nu er stillingen, at vi har svaret 2 rigtigt begge 2. Og nej, Gustav kun svaret 1 rigtigt. Jeg har svaret 2, så du skal faktisk svare rigtigt nu. Hvad? Undskyld, der er lige kørt sådan en vindblæser. Det er virkelig dårligt lyd. Jeg har ikke kun svaret 1 rigtigt. Nej. Jo. Nå, okay, hvor er strømperne så købt? De rene. Ja. Har jeg så tabt det? Ja, det har du, men du får lige det sidste spørgsmål. Nej, jeg har jo Jo, du. Hvor gammel var jeg, da vi flyttede ned til Gyldensten Svinge? Hvor gammel var jeg der? Der var der 3. Er det dit endelige svar? Ja. Det er rigtigt. Så yes, Gustav han skal ind under bruseren. Det er så ikke en bruser, men jeg skal pakke lige hurtigt der. Vent, Gustav. Det er sådan hans YouTube-kanal, det er mig, der kører det hele her. Wow. Har kørt sådan en vindblæser, så det larmer sindssygt meget. Vi kommer aldrig ud på det. Herude. Vi går ind på toilettet, fordi der larmer det lidt mindre. Undskyld, lyset er lidt dårligt herinde. Lidt meget dårligt. Så det her, det er håndvasken, og han skal ned i 3, 1, 2, 3, 4, 5. 6, nej, det var 5, og det var 10. Nå, hvad var jeg på 6? Ja. 7, 8, 9, 10. Så skal vi lige runde videoen af. Tusind tak, fordi I så meget. Like, hvis I vil have videoer, og abonner på kanalen, hvis I allerede gør det. Og så skriv en masse kommentarer. Jeg er ikke engang. Skal vi sige hej? Hvor du er? Nå, okay. Skal vi sige hej? Hej hej.